Forestil dig, at du er et barn, der gerne vil udforske verden omkring dig. Men du ved også, at det er rart at have en tryg base at vende tilbage til, hvor nogen passer på dig og trøster dig. Forældre har en vigtig rolle i at gøre dette muligt for deres børn. For at vi børn kan føle os trygge, skal vores forældre være der for os. Vores forældre skal hjælpe os børn, når vi vil prøve nye ting, og trøste os, når vi har brug for det. Forældrene skal være tydelige og tage ansvar, når det er nødvendigt. Det betyder også, at nogle gange skal de sige nej, selvom vi børn bliver kede af det eller sure. Det er okay, for det hjælper os børn med at lære grænser og regler. Og det gør os trygge, fordi vi ved, at der er nogen, der tør træffe de svære valg og passe på os. Nogle gange tror forældre, at de ikke skal blande sig for meget. Men det er vigtigt, at de viser børnene, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. For eksempel, hvis et barn gerne vil spille computer hele dagen, er det forældrenes job at sætte grænser for, hvor længe de må spille. Forældre skal også huske på, at børn har brug for klare regler og faste rutiner. Hvis I for eksempel siger, at det er tid til at gå fra legepladsen eller tid til at spise, så er det vigtigt at holde fast i det. Det gør børnene trygge, fordi de ved, hvad de kan forvente. Børn ønsker også, at deres forældre lytter til dem og forstår dem. De vil gerne have privatliv og plads til at være sig selv, men de har også brug for forældre, der kan forklare, hvorfor visse regler er vigtige. Det er godt, når forældre lytter til børnenes idéer og tanker og respekterer deres privatliv og grænser. Så husk, hvis du er forældre, at dine børn har brug for dig til at være der for dem, både når de vil udforske verden, og når de har brug for trøst og støtte. Dine klare regler og kærlig støtte hjælper dem med at blive trygge og selvsikre mennesker, og de hjælper børnene med at føle sig noget værd, altså med at få selvværd.